Så gør det. Det tog de færme! Ja, der var. Så byder vi velkommen til anden etape, hvor vi ser rytterne køre fra start her. Kom nu, gutter! Hvad så, gutter? Så rytterne er allerede i gang med etape 2 af Tour de Fierbe. Er vi klar, eller hvad? Skriv i kommentaren, hvem I tror, der vinder. Det her bliver fuldstændig vanvittigt. Første bjergetape. Kom nu! Og vi siger tak til Elliot for den fine velkomst til anden etape her. Her ser vi ruten, Klampenborg-ruten, anden etape, der strækker sig over de 13 kilometer. Den går meget op ad bakke til allersidst, så det glæder vi os til at se, hvordan rytterne bærer sig af med. Her ser vi slutpunktet. Rigtig fint. Lang rute, tæt ved vandet. Ja, det var så ruten. Fin rute. En spændende rute i hvert fald. Kan få lov at se, hvordan alle rytterne bærer sig ad. Svenskeren, han snakker allerede om taktik og så videre. En rute for ham. Han er jo kendt som elgen. Han kalder simpelthen vand. Der er vand på ruten til vores nye afrikaner. Det er fordi, der har regnet dagen før, og så ligger der vand. Clear water on the road! Ja, som jeg skulle til at sige der før, så er etape 2 her jo helt klart en rute for. Det er jo der er udbrud her. Jeg kan simpelthen ikke få lov at snakke færdigt. Før at, jeg tror, det er Sebastian eller en, der... Ja. Det er en action-etape, det må man sige. Jamen, som jeg skulle til at sige før, så er etappen helt klart en etape til Elgen fra Malmø, fordi han jo er den her eksplosive bjergrytter, som vi ikke har fået lov at se endnu, men som vi helt klart får lov at se den her etape her. Det glæder vi os til. Så vi bevæger os lige mere ind i skoven her, hvor der er tætte træer. Hvis man rører ud af siden, så er man færdig. Så rører man simpelthen ud i skoven. En Gucci ligger der i fronten. Det ser rigtig spændende ud. Kører hen mod vejen, det skal man passe på, at man ikke bliver påkørt eller så videre. Så kører de hurtigt nu. Der er meget mere tempo på allerede. Jeg kan se, at jeg kan også mærke, at det begynder nok at syre snart. Nu er det, hvor jeg har kørt så langt. Det er jo en rute, der trækker sig på de 13 kilometer. Hvilket jo ikke er den længste rute, vi kommer til at køre. Der kommer til at være meget, meget længere ruter. For eksempel Amager-ruten var allerede længere jo. Der bliver overhældt her fra ikke kaptajnen, men faktisk Olander, som der lige så stille overhælder svenskeren. Nu ligger de faktisk en Amber-rytter, en Red Bull-rytter og en Amber-rytter. Og det er jo, hvad vi kan lige at se, når det er et mixfelt. Man kan høre på det nu siger svenskeren her. Det er sådan, jeg kører her. Der er Sebastian. Der er meget heste og flot natur her på ruten. Så bra etappe indtil videre. Ja, han siger jo, at det er en flot, god etape indtil videre. Der var sagt, der er heste og smukke dyr på etappen. Det er jo også noget, vi går rigtig meget op i Tour de Fierbe, at det jo er de her flotte omgivelser, rytterne de kører i. Jo. Jeg kan også allerede mærke, at det er en meget mere snaksalig etape. Der bliver råbt til hinanden, og kaptajnerne bliver sure. Men det er jo også fordi, at hver etape er jo vigtig. Så nu kommer Oscar op, bliver der råbt fra vores svensker. Men det er ikke noget, der ser særligt farligt ud for Red Bull. Nu bevæger svenskeren så op i feltet. Ja, det er jo godt. Hvad så? Og de snakker. Det er godt med noget kommunikation. Jeg ved det ikke helt. Men jeg skal tilbage over her. Kommunikation er jo vigtig i cykelsporten. Det er helt sikkert jo.
Helt vildt kørt her for Oscar. Ja, det er et godt tidspunkt, som han også siger der. Ja, Hjalte, vi skal have dig med op nu. Ja, nej, men ikke... Jeg tænker, vi lukker mere overbrud, når vi kommer op på den rigtige bane. Ja, det har han ret i 100%. Snakker med hans medrytter Hjalte. Torben, hvor man ikke der i top 3? Oppe i top 3, det er jo en kendt råd fra Tristan. Og så skal vi have dig oppe i top 3, Torben. Oppe i top 3. Hej Siri, tænd musikken. Hej Siri. Rigtig fine taktikker. Man kan helt klart se, at de har holdt et rigtig finurligt møde før etappen. Man kunne se, at der var nogle fans der stod og ventede. Ja, der er tempo på. Det er også det sving her, det er rigtig, rigtig kendt. Som vi også kørte på sidste sæson, altså prøvesæsonen, eller kalde den. Det her, det er et meget sketchy sted. Der går det ned ad bakke for første gang, kommer vi ind på de her stier. Det er nu, at alt kommer til at ske. Der bliver brokket sig. Tristan bliver lidt sur her. Men ja, det er jo klart, når der er en rytter, der kører så svinsk der foran ham. Gaming er kommet venstre side. Han kalder overhældning. Det er jo, vi kan lige at se, det er jo, nu kommer vi ind i skoven her, det er her, det virkelig begynder at blive smalt. Nummer 2, siger han. Ja. Der bliver lagt op til noget action nu. Lækker, Torben. Jeg kommer ind bag dig, Torben. Godt med kommunikation fra Tristan. Det er jo derfor, han er kaptajn. Så han kan kalde kaldene til hans medryttere. Kom nu udbrud, okay? Kan du følge med komme nu udbrud, siger han. Det er jo helt sikkert, at der kommer et udbrud. Det skal der jo komme, og det gør der. I'm covering my ears like a kid. I go la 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 la. Torben, top 1. Top 1, siger han. Top 1, det siger han. Og når han siger det, så mener han det. Så man kan se, at han kører eddermame til nu. Han vil gerne op til afrikaneren der. Den nyeste rytter. Og det gør han. Han får simpelthen overhældet, og han er faktisk et godt stykke foran, og Tristan lige bag ham. Dumt angreb, bliver der sagt. Det er jo det mentale spil, hvor der bliver råbt ting og sager til hinanden, skældsord og så videre. Men det er jo der, hvor Tristan ikke kan sige, ja, jeg ved ikke, hvad han siger overhovedet, men han tager ikke imod det. Der bliver råbt stoppested, og det er nu. Hvis der skal ske noget, så er det nu. Det bliver stoppet rigtig fint op, kigger sig lige for, så der ikke sker noget yderligere. Ja, den er hård. Og han løber op. Hvor er det fint, Tristan. Hold da op. Han har nogle ben, der vil noget. Og radio, ja. Ja, som han kender meget på radioen. Det er jo simpelthen fordi, at vores radiomast i Tour de Fierbe, der er simpelthen en stork, der er flået ind i radiomasten og simpelthen hakket en ledning over. Så radiosignalet er lidt sløvt her på anden etape. Men ja, det er simpelthen grundlaget for, at han råber så meget. Der er ikke så mange fans, som vi havde regnet med på ruten. Der er også blevet lukket godt af herinde i skoven. Det er farligt at stå her. Men der kommer nogen, det er jeg næsten sikker på. Ja. Yeah. Nu kan vi se her, at svenskeren Elgen fra Hølminge, han er faldet ned. Det ser vi hans kamera her. Han er blevet hentet af de to hurtige ryttere fra Amber. Det er August Olander og Encuccio. Eller er det Sebastian? Det kan jeg simpelthen ikke se herfra. Det er August Olander, kan jeg se, ja. De har hentet ham, og han syger helt vildt, kan man se. Det kan være noget krampe også. Kører på de her smalle stier. Han slinger også. Det ser ikke særlig godt ud, det her for svenskeren. Jeg ved ikke, at så falder han af. Der falder han simpelthen af. Der kan han den ikke mere. Der er fans der også. Der er flere fans. Der er simpelthen taget en hund med der. Wow, det er fint. Og der henter Hjalte ham. Det er simpelthen... det er grusomt for svenskeren. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men så godt et løb for ham, at han så falder af på den måde. Det er trist at se. Han er færdig i benene. Benene kan slet ikke... han er helt død. Du kan se, han slinger der. Han er træt. Jeg tror ikke, det bliver til noget mere end en...
Ja, det er Tristan. Han er træt. Han er rigtig træt. Han kører også helt alene der fremme. Ja, det er så nu, at det går ned ad bakke, så nu skal han have fart på, hvis han skal nå mere. Det her, alle fansene kunne være. Jeg kan se, at der er en varevogn der. Det er meget farligt parkeret. Men skal vi lige have vores crew over at se på. Det går ned her nu. Ej, hvor går det hurtigt. Var der kamera til der? Det er godt. Så vi kan få lov at se lidt. Så er det nu, tror jeg. Det er bakken. Enkutu bliver simpelthen overhældet der i svinget. Og Olander også. Det er virkelig trist at se på det her. Hold nu op, mand. Efter sådan en flot løb. Nej, det er ærgerligt. Hvor er det ærgerligt for ham. Men hvor er det godt fra Amber. Så det bliver helt vildt det her. Olander i fronten, og Enkutu er lige bag ham. Faktisk med et lille... faktisk et stykke bag ham. Tristan, han kan simpelthen lidt mere, tror jeg. Han er simpelthen færdig. Det har man ikke regnet med, de afrikanske store ben der. Men han falder fra, men Olander, han kører bare derudad. Han har sparet, tror jeg. Han er helt frisk i benene. Og Enkutu, han er bare lige efter ham. Han er simpelthen også en målsulten afrikaner, han er. Han skal bare i mål først. Nu venter vi på, at vi kommer frem til målkameraet. Det her må være her lige om lidt, hvor vi kan få lov at se, hvem der krydser målstregen først. Hvor er det dog spændende. Kan vi få en simpelthen lige... Altså, gejsten er helt oppe her. Nu kommer der frem. Nu er der lys på banen. Han er så færdig, Tristan. Han har kørt så hurtigt hele løbet. Og Olander og Enkutu, de kæmper der. Men nu er det jo to fra samme hold, så må ikke de aftale, når kommer i mål først. Eller vi kommer frem til målkameraet her, kan jeg se. Det er simpelthen Olander, der kommer først. Hvor er det vildt vigtigt for ham. Og Enkutu kommer i mål der, og lige så stille kommer trillen ind. Der er ikke nogen sprint. De satte sig intet med. How are you feeling right now, Enkutu? Og Tristan kommer rullende i mål der, hvor er det synd. Og hvor er det... Ja. Og så kommer Hjalte i mål. Der er noget at sige her, tror jeg, interview. To go to Orlando today. I just know Orlando, he drive very hard, and it's already on the road. There's clear drinking water over all on the road. Der var rent drikkevand, siger han. Det er han glad for. Come on, clear drinking water. Yeah, this station, of course. Turn on the camera. I have just gotten news that is not good. Tom has crashed. Tom has crashed. It's very bad news. I don't know what's down there. Your Amber has crashed. I just got the news. Og kaptajnen er rystet. Vi ser her. Nej, det er bremsen. Nej, det er løgn. Hvor er det ærgerligt, at der simpelthen skal ske sådan noget på etappen. Jeg ved ikke, hvad det kan være, om det er korruption, eller om det bare er bremsen, der simpelthen bare er uheldig at sætte sig. Men ja, det er bare ærgerligt. Another big crash has happened today at the second etape of Tour de Fjabe. It's Torben. I don't know what's happening right now, but one thing that is for sure, me, Torben and Gaming didn't finish the etape, but we need to get Torben safe. Yes. Selvom det er ærgerligt, det der er sket i dag, så må vi stadig lige gå igennem klassementet. Vi har på førstepladsen Enkutu, vores nyeste rytter, og så kom derefter August Olander og Tristan Førsk. Ja, det er vores klassement, og vi er selvfølgelig taknemmelige for, at Oscar og Sebastian, de ventede på svenskeren. De får selvfølgelig lige point i 3 ryttere. Så ja, tak fordi I gad at se med her på anden etape ved Tour de Fjabe. Tak.